har din robotstøvsuger fra Robovak. Så åbner vi kassen her, og der ligger en brugermanual. Der er miljøvenlige affaldsposer. Inde i pakken finder vi selve støvsugeren. Og som du kan se her, så er der et display, som angiver forskellige informationer om rengøringsprogrammer og batteritid og så videre. På bagsiden har vi roterende børster. En børste, der tager sider. En børste, der støvsuger grundigt, samtidig med den suger. Der er et UV-lys, som dræber bakterier. Og vi ser et væld af forskellige sensorer, som registrerer bevægelserne og affjedringen i hjulene. Der er et håndtag, så den er nemmere at flytte fra rum til rum. Herinde er der selve affaldsenheden, som der sidder filter på. Herinde kan man placere et stykke vat med sin yndlingsduft, så når den støvsuger, så vil den udgive en skøn, herlig duft af nyrengjort hus. Yderligere i pakken er der en fjernbetjening, og fjernbetjeningen kan man montere direkte på støvsugeren. Der er en adapter til ladestationen, og så ser ladestationen ud. Og støvsugeren fungerer sådan, at når den har 15% tilbage på batteriet, så vil den automatisk søge efter ladestationen. For der sidder sådan et sensor heroppe, og sidder en sensor på støvsugeren, som så registrerer, at her er ladestationen. Der følger også en virtuel væg med, som man kan sætte, hvis man vil afgrænse bestemte områder, hvor robotten skal støvsuge. Ydermere på undersiden af støvsugeren er der mulighed for at sætte sådan en mikrofiberklud, så den gør ekstra rent. Mikrofiberkluden kan anvendes både tør og våd, og der findes ekstra mikrofiberklude og ekstra børster med i pakken.